Kær er en af mine ældste projektioner. Og Kær betyder i dag for mig mere end bare at yde min tilstedeværelse for en god sag. Det er også at have set Kær vokse med sine egne opgaver, at have set Kærs succeser, og have set Kær lære også af de fiaskoer, der nødvendigvis kommer. Det er dem, man lærer af. Og så, når jeg ser projektet med FDB, så sige, det er jo altså også en betragtelig vækst, at fra at være en lille organisation, er vi forblevet en lille, men meget indflydelsesrig organisation, og med et CV, som alle ville være misundelige over. Yeah, but you know the time schedule, so... No, time is okay. It's only the mud that I'm fearing. If you don't fear the mud, let's go. I'm not afraid of them. Good, let's go. Okay, let's Der vil være en dag, hvor vi ikke hører fiaskohistorier fra det her kontinent, men tværtimod kan glædes over, at vi har været med til fra de laveste græsrødder og se det hele spire til at blive en bæredygtig helhed. Og det er det, jeg oplever og mærker i Kær, og det er det, jeg også brænder for i mit arbejde, i mit samarbejde med Kær.